Hej, og i dag skal jeg spille Murder Mystery 2. Og jeg håber, I synes, det vil være hyggeligt. Og jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad er jeres yndlingsfarve egentlig? Det kunne jeg godt tænke mig. I skriver ned i kommentarer, mens I overhovedet har lyst og må. Ja. Men mens I der vil tagge mig, navnet der. Bav 14. Det går. Det er for at tagge mig. Men altså, ja. Men sig for eksempel godt kan lide vandrusjebaner. Så prøv at se her. Man har altid tid til at rushe. Det er jo super hyggeligt. Og hvis jeg skulle spille nogle andre spil end Roblox, eller inde i Roblox, så kan I bare skrive det ned i kommentaren. Det kunne i hvert fald være fedt at vide. Ja. Og husk, der kommer jo flere videoer ud. Ja. Og jeg håber, I vil kunne lide det, ja. Men ja. Ja. Hvis der er en af jer, der ser med her, der har købt noget af det her, det kunne jeg godt tænke mig at vide også. Yndlingsfarven, og om jeg har købt den her. Og min yndlingsfarve, det er orange. Ja. Vidste godt baconhårdt, det er orange. Der er bare ikke så mange, der ved. Men jeg har altid tænkt over, hvad det der. Men glæder I jer egentlig til, mens der måske kommer en Murder Mystery 3? Jeg glæder mig rent faktisk ikke. Fordi at jeg synes bare, det er synd, at der kommer nyere og nyere. Ellers så bliver det bare mere og mere realistisk. Men hvis jeg skulle spille andre spil end Roblox, så kan det være Rocket League, CS, eller det kunne være alt muligt. Bare de 2 spil, jeg havde, som jeg nævnede. Og så kunne det også være, at ja. Men ja. Altså, hvem er egentlig inde på serveren? Wolfie LOL2. Det er virkelig et navn, synes jeg. Mens en af jer, der ser med, sådan, er med i den her Murder Mystery. Sådan med inde på den her server. Så ved I, at I har spillet sammen med mig. Ja. De er så nogen, der spiller sammen. Fordi det er no way på, at det er de samme skin. Ej, jeg kommer allerede til. Ej, den her. Undskyld, mens mit tastatur larmer. Jeg har også ønsket mig et nyt. Fordi at det er også min første video. Og jeg håber, I vil tage godt imod den. Altså, jeg har siddet og knoklet, fordi at vi fandt ud af så, at man ikke må lave videoer over et kvarter. Ja. Og det er så vanligt, jeg bliver rigtig til det morder. Og jeg gider ikke at være morder. Jeg vil da være serif. Men ja, det er bedre end ingenting.
Måske skulle jeg tage den her væk. Ja. Men I skal bare sige til, mens jeg taler for lidt, eller taler for meget, fordi det kunne jeg godt tænke mig at vide, mens jeg gjorde. Helst ikke kan krise, mens I ved, hvad jeg mener. For jeg gider ikke at have sådan nogle dumme kommentarer, men jeg tager bare ikke sådan helt skade af det. Jeg som sædvanligt bare ignorerer det. Ja. Jeg er flere. Jeg ved, de er sådan her omkring. Grønbæk. Så her. Det er sådan, man vinder game. Ja, og det var kun første jo. Nej, var det? Jeg kan faktisk ikke huske, om det var første. Jeg kan faktisk ikke huske. Så typisk. Ja. Ej, hotel. Hotel Transylvania. Har I set Hotel Transylvania? Den der med vampyrerne. Den er også god. Yes, det bliver hotellet. Og jeg tror faktisk, jeg bliver sheriff. Det kan faktisk godt være, jeg bliver det. Ja. Ej, jeg blev ingenting. Det kunne også være... det er kun min sheriffen taler, at de måske bliver sheriff eller morder igen. Der er faktisk chance for, har jeg fundet ud af. Ja. Okay. Det var helt normalt. Ja. Ja. Jeg var der egentlig... Det var hende der mord. Ej, nej. Det er bare uhyggeligt. Når der er to af dem. Det er... Jeg forstår ikke, hvordan de gør det der. Sådan... Har det der. Der er den der på, men... Hvordan gør de det? Altså... Det er en portrait. Ej, så er det. What? Trade?
driller hende bare lidt for sådan at få hende til at... Kender du godt de der små clips med ups og nå. De clips er der mange, der bruger på de der små videoer. Ja. Måske skulle vi tjekke, hvem er der ellers end hende, der er den. Det er der. Det er i hvert fald der er en trader, som hun faktisk har noget godt. Fordi man siger, de to er de samme. Bombastic. Hvad har hun? Hun er en af dem, der bare ikke gider. Fordi de tror, de er seje. Jeg kigger ikke. Look at mig knif. Det er noget, jeg plejer at sige. Ja. Men sig noget den her video, så smid et kæmpe like, og vi ses en anden gang.